Kære skønne dig, i forlængelse af boostet i går, der er der flere, der har spurgt mig, hvordan er det så, at man får skabt den rigtige følelse, hvordan gør man, og hvordan kommer man op? Der er så mange veje til at komme op. Der er at gøre noget, du ved, der bringer dig god energi. Det er en oppenøgle. Den bringer dig op. Der er at flytte opmærksomheden over til det, der virker. Det bringer dig op. Der er det at dyrke taknemmelighed. Det bringer dig op. Du kan også bruge oppe-metoden, som gør, at du faktisk kan kigge på din følelse, din nedadgående følelse, og så undersøge og så tænke, hvad er det egentlig, den her følelse fortæller mig, at jeg mangler? Og så skal du passe på ikke at blive for teknisk, fordi du skal ikke sådan skabe modsætningen til følelsen. Det vil sige, hvis du er træt, så skal du bare være frisk. Hvis du er ked af det, så skal du bare være glad. Hvis du er tung, så skal du bare være let. Nej, du skal skabe det, følelsen fortæller dig, du mangler, som er årsagen til, at du bliver træt, tung, ked af det, hvad det nu end er. Og så skal du skabe det. Det er det, der er modsætningen. Det er det, der gør, at du har den her nedadgående følelse. Og det vilde er, du kan bare teste det lige om lidt, når du begynder at arbejde på at skabe det, du mangler. Så hvis du er trist, så finder du ud af, jamen jeg er trist, fordi at jeg synes, det er kedeligt her. Okay, jeg keder mig. Det er det, der egentlig gør, at jeg bliver trist. Så skal jeg jo skabe en dag med lidt mere liv i. Hvordan skaber jeg mere liv? Når du begynder at skabe mere liv, så kommer der en anden følelse. Hvorfor? Fordi det at skabe liv, det kræver en anden refleksion. Det kræver en anden tankevirksomhed. Og den tankevirksomhed vil skabe en anden følelse. Så der er sådan mange veje til Rom, eller der er mange veje til op. Jeg sagde jo i går på boostet, at alt det, du gerne vil have, det er oppe. Der er intet. Altså jeg lover dig, der er intet at hente i modstand. Du henter alt oppe. Altså i hvert fald alt i det gode liv. Du kan også hente en masse nede. Det er bare ikke det, du gerne vil have. Du vil gerne op, uanset hvad det er, du mangler, så vil du gerne op. Så der er mange veje til at komme op. Det har mindet mig selv om i dag, og det har mindet dig om i dag. Sådan at vi ved, at det ikke bare sådan, jeg er ked af det, jeg skal være glad. Nej, du skal gøre noget af det, du ved gør dig glad. Eller dyrke taknemmelighed, eller have tillid til livet, eller flytte opmærksomheden over til det, der virker. Eller bruge oppe-metoden, som vi træner i vildskab i, inde i oppe-guiden. I at blive rigtig dygtig til at få ind på en autopilot, sådan at vi opdager den nedadgående følelse. Opdager, hvad den fortæller os, vi mangler. Knækker koden til at se, hvordan man kan skabe det, der mangles. Og når man går ind i den tankevirksomhed, så flytter følelsen sig. Og det er virkelig, virkelig fedt at være på vej. Det er faktisk aldrig målet, vi sådan rigtig, rigtig gerne vil have. Jo, det tror vi. Du tror, at det er det fede job, eller det er det nye hus, eller det er, jeg ved ikke, hvad det er, du gerne vil have. Men du tror, at det er, når du får det, at det er fedt. Nej, nej, det er faktisk på vej derhen. Det er virkelig så fantastisk at være på vej, for når du har fået det, du gerne vil have, så kommer der bare mere modstand, og så vil du have noget nyt, eller noget andet, eller noget mere, og så skal du til at lave en tilbygning, og købe nye støvler, eller skifte op igen, eller skal forfremmes. Og det er en fed ting. Det er jo fedt konstant at være i udvikling, for det flytter dig til næste niveau. Så det er der ikke noget galt i. Du må bare ikke tro, det er målet, der ligesom er det, du vil. Det er processen. For når målet er nået, så vil du bare skabe et nyt mål. Og det er fantastisk, for så flytter du dig hele tiden opad til next level og får skabt mere og mere af det, du gerne vil have i dit liv. Og skab nu noget oppefra, i stedet for at skabe en masse, der bor i modstand. Det vil jeg lige minde mig selv om i dag, og jeg vil op. Jeg kunne godt tænke mig at få dig med, så skal vi ikke gøre det sammen. Tag en dejlig dag. Det er kun dig, der kan gøre det. Jeg kan gøre det for mig, og du skal gøre det for dig.